Hej. Er du klar til at tage telefonen og ringe til dine kunder og fortælle dem, du er blevet hacket? Det er sådan, så hvis du bliver hacket, så har du pligt til at ringe til dine kunder, dine leverandører, ansatte, freelancere, frivillige, og simpelthen fortælle dem, at du er blevet hacket. Og når du har fortalt dem det, så skal du også fortælle dem, hvilke informationer hackerne har fået adgang til. Og det er fuldstændig ligegyldigt, om de har siddet og læst dem, for det ved du ikke, om de har. Du ved ikke, om de har downloadet det. Men faktum er, du skal tage knoglen og ringe ud til dem. Og det er hver evig eneste. Så det første spørgsmål, du skal stille dig selv, det er, har du navn og telefonnummer på dem alle sammen liggende et sted, så du kan finde det? Det andet, du skal forholde dig til, det er, om du egentlig har lyst til det her. Fordi hvis du sidder og tænker, det har jeg ikke lyst til det her, så er der en løsning. Fordi hvis du begynder at koncentrere dig om GDPR, så gør du det faktisk sværere for hackerne at få fingre i dine informationer.